Velkommen til dagens nyheder, og dagens helt store nyhed er, at cykelrytteren Ken P. alias Contador indrømmer brugen af doping en dag i et sådan omfang, at det sætter alle dopede ryttere helt til væs. Aldrig er der set noget lignende. Vi har et helt eksklusivt interview. Jeg har dopet mig. Jeg har taget EPO. Og for det vil jeg godt sige undskyld. Hvad er det, der sker oven i hovedet af en cykelrytter, når man egentlig kører rigtig godt på cykel, men alligevel propper røven fuld af EPO? Egentlig velvidende om, at man nok kunne have slået den bare ved en skål yoghurt. Det spørgsmål står vi lov at stille Ken P. alias Contador oven på det vanvittige video, hvor en helt maltrakteret både Frank Hvam og Chris Anker. Vi stiller direkte om til Ken P. Hvad er det egentlig, der sker oven i ens hoved? Yes, det er jo svært at forklare. Jeg kan jo kun sige undskyld. Jeg har svigtet, kan man sige, alle mine fans. Men der skete jo det, at vi skulle til Livigno ned og køre racerløb. Mig, Frank Hvam og Chris Anker. Og jeg må jo indrømme, at jeg kunne fandme ikke nå at komme i form. Så hvad gjorde jeg? Jamen jeg gik sgu da for helvede ned på gaden, og så købte jeg noget af det her EPO. Og så proppede jeg det kraftigt så langt op i røven, at ja, jeg kunne kraftigt heller ikke selv finde det igen. Så kommer vi jo derned, og vi er ude at cykle. Jeg så med det samme, det pisse det her virket, men altså, de faldt jo fra som fluer, men den ene han med lavbud, og kommer først 2 dage senere derned. Og den anden, altså Frank Hvam for helvede, han på vores træningstur giver han op, da vi har kørt 200 meter op ad bakken. Jeg kørte alene i 10 dage i Livigno. Jeg vandt de 3 legendariske etaper. Jeg vandt dem kraftigt med 3 etaper med 1,5 time. Hvad mener du? Det virkede. Men jeg vil da gerne sige undskyld. Jeg kunne da have slået dem bare med yoghurt sikkert, men jeg lå mig frisk. Jeg har for helvede set, hvordan både Kyllingen, hvordan Bjarne og Lance, de har gjort det, ikke? Og jeg lå mig sgu frisk af det der. Jeg må bare sige, at jeg lever med det resten af mit liv. Jeg kan ikke få det ud af mit røv mere, mand. Selv min kone brokker sig. Right i den der seng der. Det hele kører på mig, jeg har ikke sovet i 10 år nærmest. Det er løgn. Det er jo et halvt år siden. Men jeg skulle så ikke sove i et halvt år. Men jeg vil da godt sige undskyld. Og jeg håber da i det mindste, at folk de sådan ligesom bare kan se det rationelle i min beslutning. Jeg er jo en vinder. Jeg vil for helvede da vinde. Jeg skal sgu da ikke tabe mod 2 knoller, som kraftedeme. Ja, jeg skulle sagt ikke tabe mod dem, mand. Det er derfor, jeg gjorde det.